alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Den her video er lavet i samarbejde med KLA, og i den anledning er jeg så taget til Skærbæk for at komme ud og møde Stefan, som har den her helt unikke historie. Hvis du godt kan lide den her video, så er der altså en hel serie over på KLA's YouTube-kanal med 8 afsnit. Her er Rasmus Brohave vært, og jeg kan klart anbefale at hoppe ind og følge med derovre. Jeg tænker egentlig bare, at vi smutter over til Stefan nu, og så er jeg mega spændt på at høre hans historie. Nå, men Stefan, tak fordi jeg måtte komme på besøg. Det er jeg mega glad for, og så har jeg jo hørt lidt fra KLA om din historie, som har været meget, meget lang proces. Så jeg er egentlig bare mega interesseret i at høre, hvad det er, der er sket, og ja, din historie. Det startede med, faktisk, da jeg var en ung dreng, 15 år cirka, da jeg væltede af på rulleskøjter på en rampe hernede. Jeg stod på ramper nede i byen. Og så blev jeg sendt til røntgen, for jeg havde ondt i min hånd, den hævede. Og fik at vide, at der var en hævelse, der kunne gøre lige så ondt som en brækket hånd. Eller en forstuvning kunne gøre lige så ondt som en brækket hånd. Så tænkte jeg ikke mere det, og det forsvandt lige så stille, hævelsen der. Så nogle år efter, så begyndte det at gøre mere og mere ondt igen. Og så blev jeg så kontrolleret en gang til for det, så fandt de så ud af, at knoglen har været brækket ind i min hånd. Så efter det, så tager de en knogle fra min, den så død den anden halvdel, der er brækket, så de tager en knogle fra min hofte, sætter den sammen med, og så lukker det igen jo. Så går der igen en periode, og det går fint, jeg arbejder fint, jeg er glad, jeg har ingen men overhovedet der. Så begynder det at komme igen, og det begynder at være så slemt, så jeg faktisk ikke kan arbejde, min hånd den hæver. Så fik jeg en masse undersøgelser, og de kunne godt se, at der var noget galt derinde. Det var som om skruen den var skruet for langt i igennem, og som jeg har forstået det, så havde den naget mit ledbånd over tid, og det var så gået væk, og kunne ikke rekonstruere skaden. Det, okay. Det var den melding, jeg fik. Altså, det startede, jeg fik at vide nede, for det første tog operationen halvanden time, tror jeg det var, og så kunne have taget 40 minutter. Så lægen havde ikke tid til at snakke med mig efter operationen. Jeg var vågen, det var sådan en partiel bedøvelse. Mm. Så sagde hun, vi må lige tage den, når du skal have sting ud. Jeg vil gerne lige snakke med dig. Ja, jeg var jo glad. Og så kom jeg til den der operation, eller hvad hedder det, opfølgning. Så får jeg så at vide, at jeg kommer ikke til at blive håndværker igen. Det fik jeg vide til den der. Så familie sådan, hvad? Jeg vidste jo ikke, hvad der foregik. Ja. Så sagde hun, jamen vi kan ikke rekonstruere dit ledbåndsskade. Og du kommer ikke til at gå og bruge den igen. Jeg troede selvfølgelig ikke på det, men jeg blev mega ked af det. Fordi det, og det er fordi, at det ikke er blevet taget hånd om ordentligt fra starten? Det blev ikke behandlet ordentligt fra starten, nej. Men hvordan, altså hvis du skulle forklare sådan hele forløbet med sagen, for det har jo været hen over 7 år. Og det har jo været lidt speciel historie i form af, at jeg ved i hvert fald, at KLA har været meget fast omkring, at den her sag kunne de altså godt vinde. Ja, det er altså, hun fik jo mine papirer, Anne-Katrine, hedder hun, advokaten. Jeg tog til retten i Sønderborg, mener jeg, det var første gang sammen med hende. Og var egentlig utrolig glad efter, der sad en dommer. Og var utrolig glad bagefter, for jeg kunne mærke, det hun bragte på banen frem for den modstander advokaten. Det var så klart. I den anden, det var mere sådan noget, jamen sådan kan man ikke tolke det. Og ja. Det var meget subjektiv holdning, hun kom med, synes jeg. Og Anne-Katrine, det var bare facts hele tiden. Og så jeg følte bare, at den var bare sikker. Den var helt sikker, ja. Og jeg var hjemme, tænkte jeg, hold da op, hun var dygtig, tænkte jeg. Og så kan jeg huske, at jeg var hjemme, og så den dag, jeg skulle have mit svar, da jeg kan faktisk huske, at jeg sad på gulvet inde på mit kontor. Jeg kunne ikke sætte på min stol, jeg sad bare på gulvet, sad bare og ventede. Og så ringte de så, at den var blevet afvist. Vi havde tabt sagen. Der kan jeg da være rigtig ked af, kan jeg huske. Mm. Og spurgte hende, er der et videre forløb, og der var jeg allerede begyndt at tage mod, for jeg synes, det var så sikkert, det hun sagde. Jeg kan ikke, det var så logisk også, de ting, hun sagde. Altså. Ja, og det gav mening for dig, at det var sådan, selvfølgelig helt præcis. Ja. Jeg kan huske, at jeg sad og tænkte også, altså, hvordan kan de finde på ikke at hjælpe en videre, på grund af, en der ikke stod, den accepterede, som man sagde. Så tabte vi så den sag, og Anne-Katrine sagde, at vi ville anke den til en retssag i Viborg. Og der kom vi så op, og der sad 3 dommer, kan jeg huske. Og jeg følte egentlig bare, altså det var det samme, der blev sagt. Og jeg tænkte også, at Anne-Katrine, hun ville bare sætte tryk på afspil, for hun havde jo sagt det en gang. Men hun kom med nyt igen, tænkte jeg. Hold nu, altså, hun gravede dybere og dybere og dybere hver gang. Jeg tænkte, jeg var imponeret. Jeg var virkelig imponeret, og så tænkte jeg, efter den her, og jeg kunne se sådan også, jeg prøvede at kigge på dommeren, men de måtte ikke give nogen tegn, men jeg følte sådan, at de var enige med hende. Og igen, så tabte vi den desværre også. Og der gik jeg fuldstændig ned i et hul bagefter, for så jeg fik at vide dengang, det var ikke sikkert, så var det nok slut derefter, fik jeg at vide. Men så kan jeg huske, at jeg gik en tur i skoven med min familie ude og gik og luftede hunden dengang med dem alle sammen. Og så ringer min telefon, og så er der Anne-Katrine, der pludselig siger til mig, at vi er blevet godkendt til Højesteret. Og jeg bliver bare ked af, jeg begynder bare at græde. Og siger, hvad betyder det? Men det betyder, at vi skal over og
prøve sagen i Højesteret, og der er så 5 dommer, og der findes ikke højere i Danmark, og der var ikke særlig stor procentdel af sager, der kom derover. Jeg havde sagt til min kone, familie, alt, den er desværre, den er lukket. Det var det. Ja, den var lukket, og Anne-Katrine sagde til mig, nej, den er ikke helt lukket, men hun ikke lukket mig noget. Følte du sådan lidt, at du gik ind til den tredje med sådan, at du gad ikke at have nogen former for forventninger, fordi ligesom er bange for at blive skuffet ind, ikke? Jeg forventede absolut ingenting. Så du var bare, vi prøver det af, ser hvad der sker, men jeg regner ikke med noget. Jeg regnede ikke med noget som helst. Altså, det er sindssygt hårdt, at nogle mennesker kan sidde på den anden side og vurdere, hvorvidt. Det er mere, altså hvis de kunne give mig min hånd igen, så kunne de beholde hver en krone. Altså, de kunne give mig min hånd igen, men det kan de ikke. Det har sat sådan en kæmpe hemsko på mit liv, den hånd her. Det bliver den ved med at gøre resten af mit liv. Og det bliver kun værre. Så, men igen, så kom vi over til Højesteret derovre. Og jeg havde taget et rigtig god familiemedlem med derovre. Og så sad vi, og jeg vil gerne have, han også lige hørte det, der en, der betyder rigtig meget for mig. Han havde nøjagtigt samme indtryk af Anne-Katrine, som jeg havde og har hele tiden haft. Den dame, hun er, altså, for at sige det, hun var vanvittig. Hun var virkelig dygtig. Altså, og igen har hun gået endnu dybere og præsenteret nogle ting. Jeg kan huske, hun sagde til mig, at det er jo de samme ting, der bliver præsenteret, men det er det ikke. Fordi hun kommer med det, de ved i forvejen, og så går hun dybere, helt personligt. Altså, jeg blev helt rørt, da hun sidder og siger sådan nogle ting, som når hun snakker, så er det som om, det er jo logik. Altså, kan I ikke, som ligger næsten over, kan I ikke se det? Og så da vi kom ud derfra, sagde Anne-Katrine, hun ville ikke give mig nogen forventninger, eller noget som helst, siger, det har jeg ikke, fordi altså, jeg havde jo tabt den. Havde det ikke været for den kvinde, så havde jeg tabt hende, så havde jeg jo tabt det. Altså. Jeg er advokat for Stefan, og jeg hjælper ham med hans patientskadesag. Han er faktisk kommet til skade for en hel del år siden, tilbage da han var barn. Han kontakter os, fordi at han har fået problemer med at arbejde med den her skade. Der er den allerede en del år gammel. Vi hjælper ham med at søge genoptagelse, men han bliver altså mødt med et synspunkt om, at nu er hans krav blevet for gammelt. Og det var altså det, som førte til, at vi måtte ud i en retssag, der endte helt i Højesteret. Så kan vi spole frem til der, hvor jeg fik svaret. Jeg havde taget fri den dag. Fordi jeg var så rørt over situationen. Jeg tog faktisk også fri dagen inden, men det var lige meget. Jeg var virkelig, virkelig rørt over situationen. Eller jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg kunne ikke finde ro. Så valgte jeg at købe en jagtforretning. Så gik jeg og snakkede med ham, jeg kender rigtig godt derude. Han kender godt til min sag derude og siger, jeg venter på svar fra Højesteret nu. Og det er faktisk nu her, hun skulle ringe. Og tiden gik, og hun gik en halv time over, 3 kvarter. Og jeg tænkte, så har jeg jo tabt den. Fordi jeg havde sådan en idé om, hvis jeg havde vundet den, så ville hun ringe med det samme. Og så, ja, det er som det er. Og så ringer hun. Ja, nu er det rørt igen, men så ringer hun og siger, at vi fik medhold. Hun er en fantastisk kvinde, hende der er hun. Hvad var sådan den første reaktion? Det første ting, det var, ja. Det kunne gå bare gøre. Passer det? Jamen, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, og takkede hende så meget. Jeg var helt tom for ord, altså. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sagde. Det gik simpelthen. Hvordan reagerede din kone så? Ja, hun råbte og var glad, og sagde, hvad betyder det her? Så siger jeg, jeg ved ikke, vi vandt. Det var bare det vigtigste. Og så sagde jeg til hende, at Christine, hun gjorde det. Ja. Nå, hun er helt god skud, når jeg siger det, men det gør jeg altså også. Ja, jeg føler, at jeg har haft en makker i det her hele vejen, og jeg føler aldrig, at jeg stod selv. Og jeg vidste, hvis der var en, der skulle forsvare min sag, og hvis der nogensinde er en, der skal forsvare min sag igen, så er det Anne-Katrine. Ja. Uanset hvilken sag det nogensinde skulle blive. Altså, det har været et fantastisk forløb med hende. Altså, uanset om jeg havde vundet eller tabt, så ville jeg have haft den her samtale her, fordi jeg synes, hun fortjener at komme frem i lyset i hvert fald. Her efter jeg har vundet sagen, sådan, hvordan har sådan, stemningen, dit liv, fuldstændig alting ændret sig? Det er fuldstændig. Jeg er livet helt op på det personlige. Sådan, altså, begyndt at have mere lyst til at ses med andre, og mit liv er forandret fuldstændig. Så når folk de spørger, hvordan er det gået ind? Hun vandt den for mig. Altså, vi vandt. Så det første folk jeg til at spørge om, hvad får du erstatning? Jeg siger, jamen, det er faktisk ikke så meget af det lige nu for mig. Lige det var bare det, de erkendt. Det var en sag. Og jeg har fuld tillid til, at Anne-Katrine, hun kører den her hele vejen. Så jeg venter bare på hendes opkald. Og ikke fordi jeg venter hver dag, men jeg ved, når det er nødvendigt for mig, så ringer hun. Virkelig smuk historie. Ja. Altså, det er meget rørende, og jeg synes virkelig, altså allerede selv fra mit perspektiv, har jeg det også sådan, at man skal virkelig ikke, virkelig et klart eksemplar på, at man skal ikke give op. Ja, altså, jeg vil sige, som sagt på det personlige, jeg havde givet op. Jeg havde drejet nøglen fuldstændig, og hun blev ved. Og jeg vil også opfordre folk til, selvom de har givet op, så prøv at give det et skud. Ja. Prøv at lade hende prøve at gå i dybden, eller i hvert fald KLA. Og jeg har jo ikke haft det samarbejde med andre advokater end Anne-Katrine, det derfor, men jeg er sikker på, at de andre
er lige så dygtig, men hende her ved jeg i hvert fald, hende kan jeg stå på mål for, hun er virkelig dygtig. Selvom du er nede og ked af det, og ja, nedtrykt hele tiden, så ved du, du har en frontløber, der bare løber mod mål. Altså det, jeg har været de bedste hænder. Jeg er så glad for at høre. Og tusind tak, fordi du gør at fortælle din historie. Selv tak. Jeg er sikker på, at den bliver, ligesom jeg føler, meget inspirerende for dem, der får lov til at høre den. Så ja, tusind tak. Selv tak. Det var altså Steffen, vi mødte her og hørte hans mega inspirerende historie. Hvis I godt kan lide de her videoer, så har KLA altså deres helt egen YouTube-kanal med 8 af de her afsnit. Her er Rasmus Brohave vært, så jeg kan helt klart anbefale, at I hopper over og ser de videoer. Der vil være link ned i beskrivelsen, og så endnu en gang tusind tak, fordi I så med.